Ligesom jeg var lille, der har jeg altid vil lave mål. Og jeg tror simpelthen, det er min spidskompetence, der gør, at jeg spiller derop. Ved nogenlunde, hvor målet står, og kan finde ud af at løbe i dybden på folk og sætte en mand af. Og om bolden forholdsvis fornuftig, så giver det lidt sig selv, synes jeg. Mand mod mand defensivt, det er nok ikke min favorit. Det er ikke rigtig noget, jeg sådan går super meget op i. Så skulle det i hvert fald være en ultra offensiv højre bak, hvis det skulle være, men det tror jeg godt nok ikke. Jamen, det, jeg synes, der er en god angriber, det er en, der kan altså, sætte sin mand af, for nu at placere sig det rigtige sted, ramme målet. Ja. Jamen, det sker automatisk i vores træninger, og vi kommer til at få nogle mere individuelle træninger, hvor vi kan øve vores spidskompetencer. Og det kommer helt sikkert til at give på det. Jeg ved ikke, om der er nogle andre ting. Altså det jeg i hvert fald skal arbejde med, det er det, som jeg plejer, det er at løbe en masse. Det skal jeg arbejde noget mere med, og så forhåbentlig bare bidrage med en masse mål. Det er jo det, en angriber han skal, ikke? Og her i den nye moderne fodbold, der angriber også den forreste forsvar, så det skal vi også arbejde med. Vi skal bare hænge sammen med holdet og så sørge for at lave vores ting, så skal det nok udmønte sig i nogle point. Det må jeg ærlig indrømme, det gør jeg godt nok ikke. Jeg har mest fokus på mit eget spil. Selvfølgelig har vi jo mødt nogle af holdene før, og kan da kende forsvarsspillerne. Jeg ved, hvem man måske hellere vil løbe over til end den anden, ikke? Men jeg sidder ikke og studerer dem derhjemme. Det synes jeg ikke, vi behøver. Hvis vi spiller vores spil, og jeg spiller op til mit bedste, så skal det nok gå. Det er lidt forskelligt. Altså hvis forsvaren er en bisæk og sådan godt kan lige at træde det ind over tæerne, så giver jeg igen. Det er ikke sådan, jeg bliver arg. Jeg er aldrig helt sådan oppe i det røde felt, heller ikke før kampen. Jeg tager det faktisk meget stille og roligt. Og så selvfølgelig nogle gange, hvis man brænder en chance, så vil man da for alt i verden score bagefter, ikke? Og så kan det godt være, at man lige giver en ekstra skalle der, men jeg agerer ikke sådan så voldsomt.